Hej, velkommen til Magi og Matematik med Lasse Wigman. Jeg tror, det er det, matematiklærerne kalder KI anden test. Vi skal teste, om der er forskel på uddannelsesgruppernes interesse for politik. Vi har en undersøgelse, hvor der er spurgt 1133 personer i alt, og de er fordelt på henholdsvis ingen erhvervsuddannelse, erhvervsfaglig uddannelse, kort, mellemlang og lang videregående uddannelse. Og de er så blevet spurgt, hvor interesseret er du personligt i politik, hvor de kan svare meget interesseret, noget interesseret, lidt og slet ikke, og så er der nogle ved ikke. Det første, man skal gøre, når man skal lave en KI anden test, det er at beregne, hvordan vil den her fordeling, I kan se herovre, hvordan vil den se ud, hvis der ikke var nogen forskel på uddannelsesgruppernes interesse i politik. Og det er så det, jeg vil gøre herovre. For det første så vil jeg slette den her ved ikke-kolonne, fordi den ved jeg ikke rigtig, hvordan jeg ellers skal forholde mig til i den her KI anden test. Så den starter jeg lige med at slette, og så må jeg jo så lave en ny total her, med sådan en autosum heroppe. Jeg sidder forkert. Det var der, den skulle være placeret. Sådan der. Så vi ikke lige har de her ved ikke med. Det første jeg så skal gøre, det er at beregne hvor stor en andel af undersøgelsen hver uddannelsesgrupperne udgør. Det vil sige, at vi dividerer de her 169 med det antal, der har svaret i alt. Sådan der. Og så kan vi se, at af hele stikprøven, altså de nu 1126, der er det 15% af dem, som har ingen erhvervsuddannelse. Det er det, jeg er nået frem til herovre. Og det gør jeg så lige for alle de der uddannelsesgrupper. Og ved at indsætte sådan et dollartegn her, så fastholder jeg, at det er række 11, der skal divideres med hele vejen herned. Sådan der. Så nu kan vi se, hvor stor en andel af stikprøven de forskellige uddannelsesgrupper udgør. Godt. Hernede i det her ende, der kan vi se, hvor mange der i alt har svaret henholdsvis meget interesseret, noget interesseret, lidt interesseret osv. Så hvis nu, at dem med ingen erhvervsuddannelse skulle udgøre den i gåseøjne normale andel, eller gennemsnitlige andel, eller samme andel som de andre uddannelsesgrupper, hvor mange der har svaret meget interesseret, så skulle det jo så være 15% af de 169, fordi det er det, der i alt har svaret meget interesseret, og 15%, fordi det er det, den uddannelsesgruppe udgør af stikprøven. Så der tager jeg så det her ind og dividerer med, hvor stor andel den her uddannelsesgruppe udgør. Jeg har ikke divideret gange selvfølgelig. Nu går det helt galt. Og herover jeg skal ret til gange. Sådan der. Så det vil sige, at hvis 15% af dem, der har svaret meget interesseret, skulle have haft ingen erhvervsuddannelse, så ville det have været 25,36 personer. Her der skal jeg så også lige fastholde nogle grupper. Jeg skal fastholde rækken her. Og jeg skal fastholde kolonnen der. Fordi så trækker jeg den ud til dem alle sammen. Sådan der. Yes, det ser rigtigt ud.
Det der er herinde, det er altså ikke procenter, men antal personer, selvom vi har sådan nogle kommatal her. Godt, så kan jeg lave min key anden test. Og det er så heldigt, at det har Excel indbygget her, så jeg trykker på funktioner. Og så finder jeg den, der hedder key anden test, og trykker OK. Og så skal jeg så skrive, hvor er mine observerede værdier. Det er dem her, og der skal jeg så ikke have den totale ende med der. Oh, sorry. Det fik det så alligevel. Sådan der. Dem der. Og hvordan ville det have set ud, hvis ikke der var forskel på uddannelsesgrupperne? Jamen, så ville det have set sådan her ud, hvis der slet ingen forskel var. Godt, og så trykker jeg OK. Og det tal, jeg så får hernede, det hedder en p-værdi. Og det er sandsynligheden for, at jeg opnår den stikprøve her, hvis der ikke er forskel på uddannelsesgruppernes politiske interesse, eller interesse i politik. Det vil sige, at jeg er helt nede i sådan et eller andet minus 7. noget sandsynlighed for, at jeg vil opnå den her stikprøve, hvis ikke der er forskel. Så jeg må konkludere, at der faktisk er forskel. Men indtil videre, så kan jeg jo faktisk ikke se noget om, hvilken vej går forskellen så. Er det de lavt uddannede eller de højt uddannede, der har mest interesse for politik? Jeg har selvfølgelig en anelse, men det beregner jeg så helt simpelt ved at lave nogle procentberegninger. Jeg ser, hvor stor en andel af dem med ingen erhvervsfaglig uddannelse, der svarer, at de er meget interesserede i politik, og der fastholder jeg lige den række her, og så trækker den ud. Fik jeg ikke gjort det rigtigt? Ja, det gør jeg. Tjekker lige. Det ser rigtigt ud, det gør det. Og så trækker vi lige af. Der er også sådan set ikke brug for den her indrække der. Sådan der. Den skal gerne give 1 herover, altså at den skal summere til alle dem, der har den givne uddannelsesgruppe. Godt. Det er stadigvæk lidt forvirrende at se på, så vi formindsker lige antallet af decimaler lidt. Sådan der, så er det måske lidt nemmere at se. Her kan vi så selvfølgelig se, at dem med mellemlang og lang videre uddannelse i højere grad siger, at de er meget interesseret og noget interesseret i politik, hvorimod dem, der siger, at jeg er slet ikke interesseret i politik, det er der er en størst andel af dem med ingen erhvervsuddannelse, der svarer det. Så vi kan konkludere, på grund af p-værdien, der er forskel på uddannelsesgrupperne, og på grund af de her procentsatser, vi aflæser hernede, kan vi konkludere, at det er de højst uddannede, der er mest interesserede i politik. Det var magi og matematik med Lasse Wigman.